er det? Skal vi spille mod hinanden? Nej, vi skal bare lave nogle tricks. Er I nervøs? Nej. Lidt af, man vil altid nævne. Bare styr på alt. Sko. Giv den gas. Hej med jer, drenge. Goddag. Velkommen til. Tak skal du have. Hvad hedder I? Jeg hedder Tobias. Jeg hedder Patrick. Okay. Og det ser sporty ud. Hvad er det, I skal lave for os i dag? Vi skal vise, hvad vi kan med en bold. Værsgo. Det var godt, det der.